WeCamp har en serie stole, der hedder Cetus. Cetus er en god det campingstol. Den vejer kun 3,3 kg, og den har en belastning på 120 kg, og så er den lige lidt ekstra bred. Cetus har en god sædekomfort, den er gode faste sæder og god fast ryg, og så er det en fempositionstol, som næsten kan lægges helt ned. Så man kan også bruge den som hvilestol eller solstol udenfor. Setustolen, den har fire ben i stedet for en bøjle, der går nedenunder. Så det vil sige, at man kan fint få fødderne ind under her. Stolen har også en god sædehøjde, som passer til de fleste brugere. Setus kan man også få lidt tilbehør til. Man kan faktisk få en fodskammel. Og så er det jo bare at sætte sig ned og slappe af.